Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en fødselsdagsudgave af programmet Øms Hjørne. Som de fleste nok ved, så har jeg jo lige haft fødselsdag her den 6. november. Tillykke med det. Jo, tak. Og jeg sidder nu her sammen med Lars Hjørshøj. Vi er faktisk blevet inviteret af ham her ind til Musikhuset i dag. Og Lars, du er jo både skuespiller, komiker og radio-tv-vært. Hvordan blev det alt det? Det var faktisk heller ikke meningen. Det var decideret en plan B, kan man sige. Som udgangspunkt er jeg egentlig bare komiker. Eller ikke bare, fordi jeg synes, det er en fin titel. Men de andre ting, det er ligesom noget, der er kommet til. Både skuespilleriet og når jeg har lavet radio og tv og den slags. Så det var egentlig ikke meningen. Men sådan op i mit hoved, så hænger det hele sammen. Jeg ved godt, det lyder lidt som en rodebunke. Men det hænger meget godt sammen hos mig. Så jeg vender altid ikke tilbage, fordi stand-up er ligesom mit udgangspunkt. Men det er sådan, det er der, det hele udspringer fra. Og du kan vel godt leve af det, du laver? Ja, det kan jeg. Jeg har faktisk været så privilegeret, at det er kun i snart 30 år. Så jeg føler mig meget privilegeret. Nu er du jo i Musikhuset i dag, fordi du skal optræde med et show. Kan du lige for kort fortælle lidt, hvad det handler om? Ja, det hedder Plan B, fordi der er rigtig mange mennesker, fandt jeg ud af, der tror, at de kan tilrettelægge deres liv sådan efter en plan, og at man kan lægge en strategi for alt her i tilværelsen. Men jeg har i hvert fald erfaret, at det går sjældent, som man har planlagt. Showet er, hvad kan man sige, en hyldest til alt det, vi ikke forventede, at livet havde til os. Og der i ligger titlen Plan B, når det hele ikke går, som vi regner med. For nylig så jeg filmen Dandream på tv, ja. Og der spiller du jo borgmester. Var det ikke en sjov rolle? Det var en fantastisk sjov rolle. Det var jeg meget glad for. Der havde også lidt anderledes skæg. Jeg tror også, jeg havde hår i øvrigt i den film. Nej, det var jeg meget, meget glad for. Det var sjovt. Jeg har jo arbejdet sammen med Kasper og Frank i mange, mange år, men det var meget sjovt at lave noget helt andet, og noget, der foregik i en anden tid. Og så synes jeg, at det var en rigtig sjov rolle at spille den lidt usympatiske og smådumme borgmester i byen. Nu er du så, som sagt, ude og lave stand-up i øjeblikket med det her one-man-show. Er det ikke sjovt? Det er det, jeg holder allermest af. Så det kan godt være, at jeg sidder og praler af, at jeg har optrådt i 30 år, men jeg er stadigvæk lige så begejstret for det, som da jeg startede. Jeg holder rigtig meget af at komme rundt i landet, og jeg er spændt hver evig eneste aften på at se, hvordan publikum modtager det. Det er heldigvis godt indtil videre. Og det er det, jeg holder allermest af. Det er at være på scenen. Det, jeg ikke er så glad for med alderen, det er at køre og køre og køre. Men sådan er det. Så er der lige et par måneder på landevejen, hvor jeg kører rigtig meget bil. Så det er dejligt at være i Aarhus. 3 dage, hvor jeg ikke skal flytte mig så meget. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Ja, det har jeg faktisk. Flere gange. Og jeg har også førhen arbejdet med psykisk handicappet og udviklingshemmet. Jeg har arbejdet på Sølund i Skanderborg, okay. Mens jeg læste, der har jeg været i 3 år. Så det er ikke fremmed for mig på nogen måder. Det holdt jeg meget af. Jeg var meget glad for det arbejde. Hvad er så den største forskel på at optræde for handicap og de såkaldte normale? Jeg tror nogle gange, de handicappede har en lidt større selvironi. Det er i hvert fald min oplevelse. Og jeg har også fundet ud af, at man behøver ikke sådan at tage særlige hensyn, fordi de handicappede, uanset hvilket handicap det er, ofte er meget robuste. Det har jeg i hvert fald, erfaret. Så det er ikke noget med, at jeg prøver, hvis der er handicappet i publikum, eller hvis det er udelukkende handicappet i publikum, det er ikke noget med, at jeg sådan prøver at tage særlige hensyn. Det har jeg fundet ud af. Det kommer man ikke så langt med. Og så kan man lige så godt sige, at tingene er højt. Det er jo det, man gør som stand-up-komiker.
I stedet for at lade som om, at det ikke er der. Hvad laver du i din fritid, hvis du overhovedet har en fritid? Så prøver jeg at være sammen med min familie og mine børn. Jeg har to voksne børn, som jo lever deres eget liv, så det kan godt være lidt svært nogle gange. Så kan jeg rigtig godt lide at lave mad. Det holder jeg meget af. Det bruger jeg lang tid på, hvis jeg er hjemme. Og så kan jeg rigtig godt lide at se fodbold. Så i aften, hvor jeg skal optræde i Aarhus Musikhus, der tænker jeg, at måske jeg egentlig hellere ville have været hjemme og se en Europa League-kamp med FCK i aften. Så jeg holder meget af at se fodbold. Det slapper jeg af med, når det er min form for meditation. Er det så både Champions League og Europa League, du ser? Det er mest Champions League. Og derfor, når man som mig følger med i Champions League, så alt andet fodbold bliver jo lidt ligegyldigt, lidt anden division, fordi det er jo simpelthen de bedste spillere på de bedste hold, og bedste spillere på hver evig eneste plads. Det er svært at konkurrere med. Her til sidst, Lars. Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad du så ønsker? Så skal jeg sige sådan noget med fred i verden, ikke også? Er det ikke sådan noget? Skal jeg ikke gøre det? Det er et allerstørste ønske. Det er jo, at alle mennesker på en eller anden måde finder ud af at få hul igennem til deres liv og får forløst deres potentiale. Om det er stort eller småt, det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Men det synes jeg, alle mennesker fortjener. Jeg har selv prøvet at opleve glæden ved, at det var godt nok lidt sent i livet, jeg fandt ud af, hvad jeg skulle. Men jeg har selv haft enorm glæde ved at finde den forløsning, der er forbundet med det. Så det vil jeg ønske for alle mulige andre, at de også finder det, de er særlig glade for her i tilværelsen. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi vi måtte komme og møde dig. Tak for det, Thomas. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.